Godmorgen, godmorgen. Nå. Godmorgen. Jeg er lidt rustig i stemmen. Ja. Så går hun i vej. Så godmorgen, godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Sådan. Sådan den lille gutte her. Hun skal også lige have trukket. Der lå noget i det. Godmorgen, min skat. Godmorgen, godmorgen. Kom. Ja, det er godt. Kom. Ja. Sådan der. Og så ældre skide. Ordentlig skide. Sådan. Tut. Og så trækker vi den stille her ud. Så der kommer en fugle med. Kukuk. Nej, det er den. Her står jeg. Godmorgen, godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Sådan. Og hun fik så virkelig sat en lille klat hernede. Sådan. Så går jeg i gang med hendes morgenmad. Så det er jo det samme som aften. Det er frø. Og det her. Så tager jeg lige sådan en lille nip af dem her. Så lige sørger for, at der kommer en lille mand med. Sådan der. Og det samme til alle tre. Hurra. Er der en, der siger. Så kan lige komme en mand med. Og så skal vi så tage en lille håndfuld frø. Sådan her. Så er morgenmaden klar. Jeg ser lige efter, hvordan deres vand ser ud. Og det her, det skal skiftes. Det skal det her sikkert også i løbet af natten. Det sidder, hvor jeg altid og passer på. Ja, det er godt, men det skal jeg så skifte som aften. Det store tro deroppe. Så, nu får vi dejlige friske frø. Værsgo. Værsgo. Og værsgo. Dudut. Her om morgenen, der skal hun bare have lov at kravle lidt rundt i den der. Fordi normalt så tager jeg hende på skulderen og sidder og spiser morgenmad med hende. Men det er jo ikke sikkert, hun vil det. Vel, Coco? Godt. Jeg glemte lige at få den der sat op. Det er meget enkelt. Op på krogen. Sådan der.